Velkommen til endnu en episode af Neutron Performance Podcast. Mit navn er Tien, og i dag der skal vi lidt væk fra det, jeg normalt måske fokuserer på, eller det jeg i hvert fald har mine styrker i. Vi skal tale om de psykologiske aspekter af performance og træning, mere specifikt mentalt helbred, identitet og motivation i udholdenhedssport, som jo er det, vi fokuserer på. Og med mig i dag har jeg ikke længere Mathias, jeg har en anden særlig gæst. Vil du ikke lige præsentere dit navn og sige sådan kort, hvem du er? Jo, det kan du tro. Jeg hedder Caroline. Det er ikke Caroline eller Caroline eller et eller andet, det er bare Lin. Caroline. Ja. Yes, altså, og Caroline, jeg ved jo alt omkring det, at folk ikke kan udtale dit navn, fordi Yes. mine forældre jo valgte ikke at give mig et dansk navn, så no harm der. Men til dem, der ikke kender dig, Caroline, så er du jo, jeg kan sige, du er løber i AGF i Aarhus. Du er lige nu forsvarende mester på halvmarathon-distancen, hvor du vandt sidste år i København. Du har løbet 32-41 til DM10 og vundet bronze der. Har også lige været i Rom til EM. Så du er, man kan sige, du kom jo ind sidste år som en ny personlighed, en dejlig personlighed ind på den danske løbescene, og er nu begyndt at være lidt mere etableret, og så er du jo også en del af Neutron og en af mine gode venner. Så det vi skal snakke om i dag, det er jo noget, som er lidt mere flyvsk end det vi plejer at gøre, men ikke desto mindre noget, som jeg i hvert fald har kunne mærke de sidste par måneder, betyder rigtig meget for ens velvære og ens performance, jo, som er det vi fokuserer på. Og jeg ved bare gennem vores venskab, at du også har været igennem nogle ting, så vi prøver sådan at vende alt det her omkring det psykiske aspekt, for ligesom at dykke lidt dybere ned i det, for at måske at kunne gavne nogle af vores lyttere. Så det første spørgsmål, som jeg vil stille dig, det er, hvorfor synes du, at alt det her med mental helbred, motivation, identitet, det er interessant? Ja, altså jeg synes, der er så mange podcasts derude, der snakker om fysiologi, og det er noget, vi snakker hele tiden om, hvordan vi fysisk kan blive bedre til vores sport. Vi måler laktat og puls og ser på, hvor langt vi har løbet, hvor hurtigt vi har løbet, eller cyklet, eller hvor mange watt vi har kørt med, eller hvad det skulle være. Men vi glemmer bare lidt det her mentale aspekt af det. Og jeg synes, det er blevet mere og mere spændende igennem mit liv. Fordi man kommer ud for nogle svære perioder nogle gange, og forskellige perioder. Man møder mange forskellige mennesker i sit liv. Det kan være, at man bliver skadet, eller man måske ikke har det så godt på sin arbejdsplads, eller et eller andet, der påvirker ens grundlag for at præstere godt. Og det er bare hammervigtigt, at du har det fedt mentalt. Og der er jo, det er ikke bare i udholdenhedssport, og det er ikke bare i løb, eller hvad det skal være. Det kan også, de her forskellige aspekter kan også bruges på mange forskellige ting, som arbejde, eller som familie, eller bare generelt velvære i livet. Helt sikkert. Gode ord. Altså, jeg har det sådan lidt med det der med mental helbred. Vi er jo faktisk sådan generelt set rigtig gode i Danmark til at italesætte de her ting, og der er jo sindssygt meget fokus på det, og jeg synes måske bare, at tendensen er, at det går i en retning, hvor det bliver brugt måske lidt forkert nogle gange. At det bliver misbrugt som om, at det er et værktøj til for eksempel at få noget anerkendelse eller noget. Jeg ser det mentale helbred som grundlaget for dig som en person og som en atlet, eller hvad det er nu man går op i, ikke? Fordi alt starter indenfra, og det er ikke for at lyde kliché, men det er din bevidsthed, dine tanker, der lægger grundlaget for alt, hvad du gør i livet, og hvis du ikke har styr på det, jamen så kan du ikke gøre noget, og det er derfor motivation også er, man kan sige, et lag oven på det her, der ligesom gør, at du bliver ved med at gøre noget, som ikke føles rart, ikke? Og det synes jeg er sindssygt spændende, fordi det er noget, jeg går meget op i med de ting, jeg gør i mit liv, med alt det, jeg tager mig af, at hvis jeg ikke har styr på mig selv,
så vil jeg kunne gøre det. Yes. Ja, jeg føler også, at i Danmark generelt, altså det er lidt, altså vi snakker jo rigtig meget, og det er blevet ret populært sådan på det seneste, føler jeg, at man tager til psykolog, eller at man snakker rigtig meget om sine følelser. Men inden vi optog det her, så snakkede vi også lidt om, hvordan det er lidt ligesom om vi har sådan meget en hinde omkring os, der beskytter os fra alt det som vi ikke kender så godt. Så vi siger måske ikke hej til hinanden på gaden og sådan nogle ting, men når vi så kender hinanden, når man er kommet ind i den skal, så har vi også bare vores kerne af mennesker, som betyder rigtig meget for os, og vi er meget sårbare under, siger jeg, som dansk, som kultur. Ja. Men vi har også den her sådan, det ved jeg ikke, sådan brokkekultur, hvor vi ligesom, altså måske ikke er super positive, og måske kan have, altså sådan, få en forventning til, hvordan det skal være, og hvis det ikke lige er sådan, så er det også bare mega dårligt vejr, så gider man heller ikke til at løbe, fordi det er bare nederen. Ja, jeg synes, jeg har sat det lidt op i sådan, altså i mit hoved, så har jeg nogle gange, hvis jeg har en dårlig dag, så kan jeg tænke over noget på en bestemt måde, og en anden dag kan jeg tænke på noget på en anden måde. Og jeg hørte sidst et eksempel med, hvor hvis man kommer til skade på en cykel, eller hvis man falder på en cykel, så kan den ene person tænke, det sker også bare altid for mig, jeg er bare så uheldig. Og det kan jeg også tænke nogle dage, hvor jeg sådan, så har jeg en dårlig dag, eller så er jeg lige et dårligt flow. Og andre dage, så falder jeg, så tænker jeg, hold da op, hvor jeg er bare heldig, at jeg ikke kom mere til skade, og ej, det var også godt, jeg havde min cykelhjelm på, eller at jeg ikke ramte ned med hovedet, eller et eller andet. Men det handler jo hele tiden om, hvordan vi sådan putter de her tanker, altså hvordan bearbejder vi dem, og hvordan tænker vi, er vi positive, eller er vi sådan, vi har lidt en øvdag. Ja, og det er jo helt rigtigt. Altså det handler jo om mindset, og jeg føler lidt, at der er to forskellige grupper her. Der er nogen, der bare totalt negligerer det her og siger, ja, men drop nu det der brok, og sådan, altså sådan, tag dig sammen og gør nu de rigtige ting. Og så den anden side, som er blevet måske har omfavnet det her i så stor en grad, at de har svært ved at komme ud af det, ikke? Og så komme videre i deres liv, hvor det handler jo om, som så mange andre ting, at finde en balance, og finde ud af, hvordan det fungerer bedst for dig selv i din situation, og det ændrer sig jo hele tiden, og det er jo det, der er så svært ved omkring alt det her med ens psykisk velbefindende, fordi modsat alt det fysiologiske, så kan du ikke kvantificere det. Du kan ikke måle, hvor motiveret er du i dag, hvor godt er dit mentalt helbred i dag, for det svinger hele tiden, og det kan svinge undervejs, ikke? Under en træning, under en konkurrence og så videre, så det er bare sindssygt svært i det hele taget. Det tror jeg også, det er noget af det smukke i det, at man ikke, du kan ikke måle din lykke, som du siger, altså du ved ikke, hvordan du vil reagere på forskellige ting. Hvis du har et pas, og det begynder at regne, du er lige gået ud af døren, og er helt klar til at løbe, eller måske er du faktisk ikke så motiveret til at tage ud og løbe, og så begynder det at stå ned i stænger. Hvad tænker du så? Det er dejligt afkølende, eller tænker du, okay, men så er jeg sej, så kan jeg gå igennem det her, eller er du, det er da bare heller ikke min dag, og det gider jeg da bare overhovedet ikke det her, og så sætter du dig ind på sofaen igen, eller så har du en lortetur hele vejen, fordi du bare er så irriteret over det her ting. Hvor du kan ikke ændre på din laktat altid, eller på din puls. Nogle gange så har du høj puls, og det er klart, at du kan være stresset, du kan sove dårligt, du kan have alle de her ting, som du jo godt kan ændre, men det kræver lidt mere, hvor jeg synes, den der mental switch til at have sådan en positiv tilgang til ting, den er lidt nemmere at lave. Ja, helt enig. Godt. Jeg tænker, at vi sådan kan prøve at gå igennem de her ting, og ja, nu har vi snakket det lidt flyvsk, men vi har alligevel prøvet at sætte det i forskellige faser, for på en eller anden måde at gøre det sådan lidt konkret for dem, der ligesom lytter med. Så det første, og det er dig, der har kommet med de her punkter, Caroline, så du får lov til sådan og måske at starte med at tale om den. Så det første, du har skrevet, det der med at starte med sin sports. Hvad mener du sådan helt grundlæggende med det? Ja, altså jeg tænkte over, hvordan, altså nu er der jo en masse forskellige psykologiske og filosofiske
teorier, man kunne tage fat i. Og jeg har ikke læst psykologi, og jeg har ikke den erfaring. Altså hvis vi skulle snakke om forskellige argumenter, ethos, logos, pathos. Altså Det kunne jeg ikke komme ind på. Nej, men jeg er meget sådan, jeg er selv atlet, og jeg har selv været igennem nogle ting, og jeg har selv skabt mig de her tanker, og det føler jeg også har noget værdi. Men det gør også, at jeg selv sætter det op i mit meget almindelige humane hoved. Hvad er der af forskellige aspekter til ens mentale helbred? Og helt fundamentalt, så er det jo, hvor man starter henne. Hvor er det, man starter? Altså, hvornår starter man sin rejse? Og hvis man skal snakke i forhold til sin sport, så er det jo, altså, hvornår udøvede du din sport første gang? For der må have været en grund til det. Var det fordi din far, han synes det var fedt at spille tennis, og så tog han dig med på tennisbanen, eller var det fordi du var til et lille lokalt løb, og så som 8-årig, og så blev du nummer 10 i din aldersklasse, og synes det var det fedeste, eller synes du måske ikke det var fedt, ligesom mig, som ikke synes det var fedt at løbe, og så det lidt som en straf, hvis jeg ikke var god til fodbold, eller et eller andet, så fik vi ligesom straf for, og så skulle vi ud og løbe i stedet for. Men der er også nogen, som ligesom bliver tvunget til det. Og jeg tror, altså man skal jo finde, hvorfor gør jeg det her? Sådan dybest set grunden til det. Og det kan godt være, at den er startet et andet sted, men forhåbentlig er du blevet glad for rejsen undervejs. Og det ikke er fordi din far har sådan tvunget dig til det, eller hvad man skal sige. Det er helt sikkert nogle dårlige eksempler på. Men det er jo rigtigt, altså sådan, med alt det, man gør, og nu kan jeg kun selvfølgelig trække paralleller til mit eget liv, så det der med en gang imellem lige at stoppe op og tænke, hvorfor er det, jeg gør det her? Så det ikke bare bliver, jeg skal bare grind hver eneste dag til hvilket formål. Man kan sige, i forhold til min atletiske karriere, så har jeg jo for længst indset, at jeg ikke er noget vidunder, og nu så dyrker jeg løb og lidt cykling også på velvære status, men i forhold til de andre ting, jeg gør med min læge og forskningskarriere og Nutron, så har jeg fundet ud af, at en gang imellem, så er det rigtig, rigtig smart at sige, hvad er det, mit DNA er i det her? Hvorfor gør jeg de her ting? Fordi hvis du ikke finder ud af, hvorfor, jamen så på et eller andet tidspunkt, så vil den her motivation falde, og så vil du stoppe med det. Så hvis du har et mål om at lykkes med det her på lang sigt, så skal du vide, hvorfor du gør det, ikke? Ja, og det er også, altså nu nævnte jeg det her eksempel med, hvis ens far, eller ens mor, ens forældre har ligesom fået dig til at starte med den her sport. Og altså da jeg var i USA, var der rigtig mange, som jeg var derhenne på et scholarship, hvor jeg så var på et hold, på et universitetshold. Og der er mange, der får et scholarship, også altså amerikanere, som de så vil gøre forældrenes regning til skolen lavere, billigere, fordi de ligesom får det her scholarship, og derfor er der det her forældrepres. Men det gør også, at det kan godt være, det er grunden til, at de startede, det kan også være, at det er en anden grund, men mens de så udøver den her sport i løbet af deres liv, så finder de ligesom deres identitet som jeg er en løber, fordi mine forældre har sagt, at jeg skulle starte med den her sport, så jeg kan få et scholarship, så jeg kan få en uddannelse, og så kan jeg ligesom efter min uddannelse, så fokuserer jeg 100% på min uddannelse, altså på mit arbejde, som jeg så vil få herfra. Og det har jeg det lidt svært med her. Altså i Danmark, så har vi jo lidt en anden kultur, det er hobby. Når der er nogen, der spørger mig, om jeg er en løber, så siger jeg nej, men jeg løber. Ja. Fordi jeg er ikke en løber. Jeg ser ikke mig selv som, jo, det kan godt være, at det er en af de hatte, jeg tager på i løbet af dagen, at nu er jeg en løber og et eller andet, men jeg kan også tage den af igen. Så derfor identificerer jeg mig ikke selv som det er hele min identitet, eller en stor del af min identitet. Helt sikkert, og det der med identitet er jo
synes jeg er mega spændende, også fordi jeg gennemgår nogle ting i mit liv nu, hvor jeg sådan skal finde ud af, hvem jeg egentlig er. Men det er jo rigtigt, at hvis du ser dig selv som en, hvad skal man sige, en atlet, som hvis mål har at præstere det ypperste, som du kan med det potentiale, du har, så er du nødt til at investere sindssygt meget i det her. Og jeg har jo sådan set begge sider af det, hvor nogen de udadtil siger, ja, men jeg prøver ikke, altså jeg tør ikke at gå totalt all in på det her, og for at på den måde at undgå at få den identitet, der hedder for eksempel at være løber, eller at være professionel, og fjerne noget af det pres, og så modsat andre, som måske ikke har potentialet til det, men som tager den der hat på sig og siger, jeg har den identitet, når du tænker på mig, så er jeg løber. Ikke? For eksempel så var jeg til et bryllup her sidste år, hos min gode veninde, hvis familie på et tidspunkt havde været med til en løbesession, som jeg havde holdt i en klub, der hedder Most Friends, og de kom alle sammen over til mig og sagde, det er dig, der er løberen, og det var sådan, det er jeg ikke længere, ikke? Altså, og det er sjovt, fordi at en identitet er jo noget, du ligesom sætter på dig selv, men som ikke var ved nødvendigvis. Og det kan være rigtig svært at holde fast i den identitet, hvis grundlaget ikke er der længere. Fordi så er du nødt til at give slip på den. Og i det, du giver slip på den, eller måske endda allerede før, jamen så begynder, når vi snakker performance i hvert fald, så begynder performance allerede at gå ned. Hvis du ikke kan identificere dig som en, der i hvert fald prøver alt, hvad du kan, så er jeg 100% sikker på, at så vil du ikke udfylde eller opnå det potentiale, som du ligesom har inden for det. Og det er derfor, jeg godt kan lide det der med at tage en hat af og på. Ja. Fordi nogen, de går all in, og de siger, okay, nu er jeg professionel løber, eller hvad det skulle være. Og det kan godt være, de er det, men de skal også, så længe de selv, og nu taler jeg fra egen erfaring, eller altså ikke fordi jeg selv har gjort det her, men til dels. Da jeg kom tilbage til Danmark, der tænkte jeg med det samme, jeg skulle have et fuldtidsarbejde, og så løb ved siden af. Og på arbejdet, så vidste folk godt, at jeg løb. Ikke fordi jeg snakkede helt vildt meget med dem om det, men når jeg blev spurgt til det, så ville jeg da gerne snakke om det. Og da jeg var til løbetræning, så fortalte jeg da også om mit arbejde. Og så putter folk ligesom ind i en lille boks, og sådan om det er hende, der løber, og du løber på den måde, så er man ligesom det. Men jeg kan også godt lide at være mere end det. Og det kunne jeg mærke, at på et tidspunkt, så var det meget at være fuldtids, altså bæredygtighedsspecialist i mit vedkommende, eller for mit vedkommende, og så også atlet. Og da jeg så valgte at gå ned i tid, til deltid og arbejde 25 timer om ugen, så følte jeg ligesom, at jeg gav op på noget. Men jeg synes også, det er rart i mit hoved, at nu jeg er ikke fuldtids noget. Altså, jeg laver det, som, altså, jeg er utrolig, hvad siger man, taknemmelig over for, at jeg kan det. Men jeg løber jo, og jeg arbejder, og jeg er også en ven, og jeg er en kone, og jeg er en søster, og en masse forskellige ting. Og jeg kan godt lide at tage de der hatte af og på, men folk om, at jeg er også mere end det. Jeg er også et menneske, som godt kan lide at snakke om håndbold og fodbold og økonomi og whatnot. Ja, jeg synes det er en rigtig, hvad kan man sige, sund tilgang til det, fordi jeg har godt nok oplevet folk, og nu snakker vi jo meget performance og være professionelle og sådan noget. Man kan sige, at størstedelen af os, vi bliver jo aldrig professionelle til vores sport, men vi kan stadigvæk godt holde vores personlighed eller vores identitet meget, meget tæt op af den sport, vi sådan dyrker. Og hvis det så ikke går godt i den, så kan det fuldstændig briste vores verden. Og der synes jeg, det er sindssygt godt, at du siger det der med, at vi er selvfølgelig, vi ved jo godt, at vi er meget mere end det, men at vi også, hvad kan man sige, fokuserer på, at der er andre aspekter af den her person, som man nu er, og siger, at jeg er mere end en, der bare løber stærkt, eller løber meget, eller cykler meget, eller svømmer, eller hvad man nu gør, ikke? Så det er, at ens identitet omfavner
mere end bare en sport. Så Ja. Og det synes jeg også er lidt farligt på, altså hvis man nu bliver skadet, hvad så? Hvad er man så? Er man så ingenting lige nu, fordi man ikke kan løbe lige nu? Eller crosstræner man rigtig meget, så lige nu så er man faktisk en aquajogger, eller et eller andet. Altså, man skal passe på med, at man ikke er, altså man er et fuldt menneske. Jeg er Caroline, jeg er ikke løber, jeg er ikke bæredygtighedskonsulent. Det er jeg også, men det er altså jeg har flere ting end det. Og det er også derfor på sociale medier, så ser jeg nogle gange nogle af mine venner, som måske lægger rigtig meget op i nogle perioder, hvor det går rigtig godt med deres løb, eller hvad sport de dyrker. Og så ser jeg det her, så tænker jeg, de har det bare hammer godt, og det ser fedt ud. Men så kan der også være perioder, hvor jeg tænker, altså jeg har ikke hørt fra dem i lang tid, og så ved jeg faktisk ikke, altså er det fordi de er blevet skadet, eller hvorfor er det? Og der kan jo være flere grunde til det. Det kan også være, at de har det hammer godt, og bare har lagt telefonen væk fra sig i lidt tid. Og hvis det er tilfældet, så er jeg hammer glad for det, for at høre det. Men nogle gange så er jeg bange for, at det desværre ikke er det. At det er, fordi de har en svær periode, og de har ikke lyst til at dele lige nu, fordi lige nu der kører det ikke, som de ønsker det. ja, og især det der med at blive skadet, er jo en svær ting. Altså nu har der for eksempel lige været OL, og der er jo så mange atleter, det ser man jo desværre hos mange af dem, at deres identitet er så koblet op på deres sport, og når de så bliver skadet, så mister de fuldstændig deres identitet, ikke? Altså, og i en sport som løb, som vi begge to jo dyrker, så det er jo en virkelig en utilgivelig sport, fordi at skader er jo den ting, som forhindrer så mange i at præstere. Fordi at der er det bevægelsesmønster og det pres på kroppen, når det er, man løber. Og det ser man jo rigtig dårligt tilfælde, at folk de går totalt ned psykisk, hvis de ikke kan dyrke deres sport. Så det der med at kunne håndtere en eller en skadesperiode, som nogle gange kan være rigtig lang. Jeg har oplevet nogen, der har været skadet flere år, inden de sådan for alvor rigtig kommer tilbage. Det skal man bare være i stand til at kunne håndtere, eller man skal i hvert fald vide, at man kan ikke komme over det her mentalt ved at sætte yderligere pres på sig selv og sige, jeg er løber, og så cross-train sig selv til døde, eller hvad man nu har tænkt sig at gøre. Det er ikke vejen frem for ligesom at komme ovenpå igen. Det er simpelthen ved at bearbejde alt det her omkring identitet og ens mentale forberedelse. Og det er jo derfor, at man også heldigvis ser nogle af de forløsninger, vi ser for eksempel til OL. Folk, der tidligere har været skadet. For eksempel så var der en kvindelig, tikamps udøver, som i de sidste 3 olympiske lege har underpræsteret, og så den seneste, syvkamps, undskyld, ja. Og den seneste så i Tokyo blev skadet, men så vinder jeg tror hun vinder sølv i år, ikke? Og beklager, at jeg ikke lige kan huske, hvad hun hedder, men det viser også bare, at hos den her person, hun har været ekstremt dygtig til at blive ved og bearbejde de her ting, der handler om det mentale identitet, og så det at være skadet ved siden af, for at kunne komme tilbage efter det der, det kræver noget af en anden verden, og det tror jeg, at mange mennesker vil kunne lære noget af, fordi at vi måske har lidt for let til at negligere alt det her, og så når det så endelig går skidt, jamen så bliver det hele bare skubbet væk, og så forsvinder vi derfor væk fra sociale medier og sådan nogle ting. Og ja, sociale medier oven i det er jo min holdning til sociale medier. Jeg synes jo, det er mega toksisk, fordi det aldrig er det rigtige billede på, hvem du er og hvad du laver. Og jeg synes, det er mega befriende, at du kom ind sidste år, Caroline, og lavede nogle af dine dansevideoer, og hvad du nu lavede på det tidspunkt, fordi jeg synes, det viser så meget mere personlighed og oprigtighed, end det man ser i dag, fordi i hvert fald for de fleste vedkommende i Danmark, så er det jo enten post omkring, jamen, hvor meget kaffe de drikker, eller hvor mange surdejsboller de kan spise, eller opbygning op til et løb, og så for de fleste tilfælde desværre, så er det en post efterfølgende.
hvor meget de ikke indfriede det, de ligesom havde tænkt sig, eller forestillet sig, at de kunne, ikke? Og så stopper den der. Der er ikke mere, der er ikke flere lag til det der, og det er derfor, jeg synes, det er toksisk, fordi de her ting, de hjælper på ingen måde folk til at forstå alt det her omkring ens mentale helbred, fordi det er med til at bare at skubbe det her op mod overfladen, i stedet for virkelig at tage det til sig og forstå, at det er også en kamp, du skal kæmpe med til daglig, når du er atlet. Ja, det behøver jo ikke bare være skader. Det er jo også, hvis du bare ikke performer, som du ønsker, altså, så kan det også lige pludselig blive stille, eller være altså en svær periode for en. Jeg kan huske i USA, der havde vi sådan en regel, som hed 24 hours, hvor man ligesom havde 24 timer til at fordøje det. Men inde i de 24 timer, så har du også en time, hvor du kan være ærgerlig over for det, eksternt. Og så kan du jo gå ud og klage over det til dig selv, eller til din træner, eller et eller andet. Men så efter den time, så må du ikke selv snakke om det længere. Og det bliver måske sådan lidt firkantet. Men jeg kiggede også på klokken på et tidspunkt, og så sagde jeg til min veninde, nu skal du være stille. Og så var hun jo også, altså, så gik det op for hende, at jeg bliver ved med at snakke om det her, og det er jo også bare, det var jo bare et løb. Der er jo ingen, der kommer til at huske det her løb. Det er dig selv, der har sat dine egne forventninger til, at det her, det skal være det helt fantastiske, perfekte løb, og det er det bare aldrig. Altså, hvorfor ikke bare være tilfreds med det, du har performet, og fokusere på de ting, der er gået godt, og de ting, der ikke er gået godt, så lær noget fra dem. Men de der 24 timer, det er så lang tid, det kan være inde i dit eget hoved, og efterfølgende, så kan det jo godt være, at det popper op igen, men der skal man jo give det en plads, og så sige, når den her tanke er der, okay, så rykker vi den ind til side, fordi det ikke er vigtigt længere. Ja. Og hvad der er vigtigt i den, det har vi ligesom taget ud fra den, fordi vi har taget de positive og de ting, vi kan lære fremadrettet. Men resten af den dårlige association, som man så har sat det løb i, den skal væk, fordi det er ikke løbets skyld. Det er fuldstændig, det var dig selv, der måske ikke performede godt, og det kan godt være, at det er noget andet, der er gået galt, en ekstern faktor, at der var en, der løb ind i dig, eller et eller andet, og det er da også hammer ærgerligt, men det er ude af din kontrol, og du kan aldrig ændre det øjeblik igen. Og jeg kan sige, det er jo den her daglige motivation, som vi også har nævnt lidt. Jeg kan huske personligt, da jeg var i god form for mange år siden, der løb jeg i en klub i Aarhus, der hedder Aarhus Fremad Atletik, og der er der måske den største mængde af mænd over 40 år, som løber ekstremt stærkt. Og jeg kan huske på et tidspunkt, så var jeg i god form, og hvad man kan sige, jeg løb med dem. Og så lige pludselig, så var der et par træninger. Jeg tror, det var 2-3 træninger, hvor jeg slet ikke var der. Og det var på grund af, at jeg var træt efter arbejde. Men det satte sig simpelthen i mit hoved. Så jeg lige pludselig blev sur og, hvad kan man sige, og irriteret på mig selv, at det kunne jeg ikke. Og nu hvor jeg sådan tænker tilbage, så har det været så skørt. Altså det har været fuldstændig lige meget, at du ikke kan løbe med de her old boys til 3 træninger, fordi hvem husker det alligevel, ikke? Altså, så man skal virkelig igen tilbage til, hvad kan man sige, hvorfor du gør det her, hvad er din værdi, og hvorfor er det, du træner, som du gør, hvorfor er det, du vælger at lægge så mange timer i det. Det er bare grundlaget for, at du ligesom kan præstere over længere tid, ikke? Og det er jo det, der også er det sjove ved at dyrke sport, det er, at der er ikke noget, der er ikke et, jeg kan sige, en klar sammenhæng mellem, jeg lægger så mange timer i det fysisk og mentalt, er jo budskabet i den her podcast, og så at du så får et resultat til sidst. Det kan være meget flyvsk, og det gør det ubarmhjertigt, men det gør det også mega sjovt, ikke? Altså, at man kan opleve de der svingninger op- og nedture i ens liv. Så. Ja, det kan jo også være, at det modsat bare kører. Ja. Altså jeg har været heldig og har haft lange perioder uden skader. Jeg har generelt ikke særlig mange skader. Banke i bordet. Men jeg har alligevel, altså så kommer man bare ind i den her rutine, og så skal du ud af døren igen, så skal du træne igen, og så er det et tærsklepas igen, og
så skal du ud og cykle 2 timer, eller et eller andet. Og nogle gange så kan det godt være sådan, føles som en pligt, eller noget man skal sætte et flueben ved på den måde, ligesom på sin to-do-liste. Og hver gang jeg får den tanke, at nu skal jeg ud, eller sådan jeg har en negativ tanke ved det, så tænker jeg også, altså gå lidt tilbage til, hvorfor er det, jeg gør det her? Og prøv at tænke på, hvor heldig jeg er. Altså jeg har ikke nogen skade. Jeg kan gå ud og bare flyve. Altså det kan godt være, at jeg ikke har det helt fantastisk, og jeg ikke bare flyver afsted. Det kan godt være, at jeg har det sådan lidt, men så kan det være, at vejret er godt. Eller det kan være, at jeg har en aftale efter, som jeg glæder mig til. Eller en god podcast, jeg kan lytte til. Som den her. Eller et eller andet. Men det handler bare om altid at finde den her, altså det er dig selv, der skaber det her, den glæde, du har ved at udøve din sport. Ja, og man kan sige, så har vi skrevet et punkt her på, der hedder Race Day, hvor du sådan har skrevet, at der er forskel på mindre og større løb. Og det synes jeg også er et mega interessant punkt, fordi jeg ser lidt alle, der dyrker meget sport, som, altså sådan i to grupper. Den ene træner, fordi de kan lide at træne, der sidder jeg, og så er der andre, der træner, fordi de elsker at konkurrere. Og hvad kan man sige, og stå der på startstregen og konkurrere mod andre. Og der skal man ligesom finde ud af, hvor er det, man ligesom også lægger i det her. Og af egen erfaring, så synes jeg også nogle gange, det kan være lidt sundt at måske at skifte lidt. Så i nogle perioder, så er du fuldt fokuseret på et løb, andre perioder, så handler det om at nyde det, du gør, mens du gør det. Ikke? Og så kan man sige, klart, hvis man træner sig op til et maraton, så har du 2, måske 3 skud i bøssen om året. Men der kunne det måske godt være sundt for dig, måske bare korte det ned til 1, eller måske til 2, og så fokusere på nogle mindre løb, eller noget, hvor du ikke skal ind og performe på øverste hylde. Fordi sådan er det jo, i hvert fald løbesporten er skruet sammen, det er, at man skal løbe det så jævnt som overhovedet muligt, og blive fanget i det der psykologiske punkt, hvor man bare skal løbe en pace, det kan også godt være svært. Så de perioder, hvor du måske ikke performer, så kan man måske skifte over til noget helt andet, og så bare ligesom fjerne alt det der pres, og så komme ind. Fordi der er nogen, der er rigtig gode til at sætte sig selv op til et løb, og sætte det der pres på en skulder, og så performe, og så er der andre, der slet ikke kan håndtere det der pres, og det ser vi jo. Igen, nu har vi lige set, det har været en vanvittig sportssommer, ikke? Hvor nogen, hvis der er kæmpe forventninger til dem, så underpræsterer de helt vildt, selvom de måske til træningen ugen før har løbet de hurtigste tider, eller trådt de højeste watttal, de nogensinde har set, ikke? Og så møder de op på dagen, og så er der bare ingenting, ikke? Så det handler jo meget om også den her approach, eller den her tilgang til de ting, du gør, for at du virkelig kan præstere. Ja, og jeg tror også, det er vigtigt at se, altså især hvis man er maratonløber. Jeg havde et forsøg på at løbe en maraton sidste år i Malaga, og jeg tror, jeg havde sat mig selv op til, at det her, det skulle være stort. Ja. Altså jeg trænede lang tid til det, jeg vidste, træningen gik godt. Jeg følte mig super klar til at løbe, og jeg følte egentlig, at jeg selv satte et unødigt pres på mig selv. Altså det er jo kun for mig selv, jeg vil gøre det. Jeg ville selvfølgelig også vise min træner, at jeg kan, og nogle forskellige ting, vi har taget helt derover, og jeg føler, at så skal man også præstere, især fordi jeg tænker også meget på miljøet, og det kan også have en påvirkning på, altså hvordan jeg performer. Hvis jeg har rejst i fly et sted hen, så giver jeg ikke op, fordi det skal virkelig være det værd, det klimaaftryk, jeg lige har sat ekstra på jorden. Fordi det er jo meget sådan selvisk på den måde at være løber, men man får også mange ting ud af det, og her der tænkte jeg virkelig, at nu er jeg taget helt til Malaga, og jeg har trænet lang tid til det, jeg er så klar, og så får jeg en skade under løbet og udgår, og jeg tænkte egentlig bare, ja, sådan er det, altså sådan er livet,
Og jeg nød egentlig hele turen derover og sådan noget. Det er selvfølgelig ærgerligt at give op, men det er også, altså med det samme, jeg var stoppet, og jeg ikke valgte at starte igen, altså, så vidste jeg, okay, men jeg har taget den her beslutning, og sådan, og så må man bare sådan trække lidt på skuldrene og sige pyt. Øhm, ja, jeg tror bare, det er vigtigt at have de her, altså det var et kæmpe fokus for mig. Men nu har jeg også haft nogle andre mindre løb, jeg har taget til et lille trailløb, og det var mega fedt, og jeg havde intet forventningspres eller noget som helst, men jeg hyggede mig virkelig, og de små lokale gadeløb, og tage til dem og bare være så ligeglad med, hvad man løber, og bare tage det som et træningspas, og bare gøre det, fordi man synes det er fedt. Jeg havde også Aarhus Half, der fik jeg bare at vide af min træner, at jeg skulle holde 170 i puls. Og så tænkte jeg, så gør jeg det, og løber det så i stedet for at løbe selv. Så er det ligesom fokus på den dag. Der er ikke noget forventningspres eller noget som helst. Og det at finde det sjove i det lidt, det der typisk er lidt mere seriøst, det kan jeg sådan noget. Det der med det sjove, det er noget, som sådan kommer igen og igen, når jeg taler med andre atleter også. Og sådan, hvorfor var det, du gjorde det her? Jamen, det var fordi, det var sindssygt sjovt i starten, ikke? Og så bliver det ikke sjovt, så skal man ligesom prøve at komme tilbage til det. Yes. Godt. Nu har vi sådan talt om alt de her forskellige faser og motivation, identitet og sådan ting. Måske skulle vi komme med sådan lidt råd til, hvad folk sådan kunne gøre. Nogle af de teknikker, som vi to i hvert fald har brugt, og det er ikke fordi, at vi to på nogen som helst måde er verdensmestre i det, men vi har i hvert fald prøvet lidt af hvert. Så det her, man kalder mental træning, som jeg ved, at folk går mere og mere op i. Det var unormalt for 10, måske 15 år siden, og han er tilknyttet en sportspsykolog, eller bare psykolog i det hele taget. Det er jo meget mere normalt nu her, fordi at man ved, at ikke bare i forhold til performance, men også generelt velvære i ens personlighed, som jo kun kan være med til at styrke ens præstationer, ikke? Så det vi sådan har sat op her som det første, det der værdier, det har vi jo talt om, men sådan, hvad er dit mål? Og der har du sådan sat 4 forskellige på, eller lidt forskellige. Kan du måske prøve at tale om det? Ja, altså det er sjovt, du siger, at vi ikke er eksperter på det. Er vi overhovedet ikke. Jeg har også selv en mentaltræner, skud ud til Christoffer, som hjælper mig med at selv eller putte mine tanker i orden, og selv have mere kontrol over mine tanker generelt. Og vi har snakket om en masse forskellige ting, og han ved så meget mere end det her, end jeg gør. Men alligevel så synes jeg, det er fedt lige at gå igennem de her forskellige ting, som har hjulpet mig indtil videre i min proces. Det er jo en ongoing process. Det er noget, man altid kan forbedre, også i forhold til sit privatliv. Det behøver ikke bare at være i forhold til sport. Men nogle af de ting, som jeg også sammen med min træner, David Møller, har sat op, det er de her forskellige mål, som vi plejer at sætte os til, især de store løb. Nu skal jeg løbe Amsterdam Marathon den 20. oktober, og det er et stort mål for mig, men det er også, jeg har også lært af Malaga Marathon, at det måske ikke er, at jeg måske ikke skal lægge alt at det ikke skal blive for seriøst. Og det kan jeg gøre på nogle forskellige måder. Så man kunne sætte nogle forskellige målsætninger op. Procesmål og resultatmål og præstationsmål. Og vi snakkede lidt om, hvad det kunne være i forskellige. Og procesmål, det er jo det her med, at man ligesom selv har mere kontrol over. Og jeg kan godt lide, hvis jeg har ligesom gjort en af de her ting. Og et procesmål, nu har jeg haft problemer med mit baglår, når jeg kommer over, altså op ved maratondistancen. Så en af de ting, som jeg har sat som procesmål, det er at blive ved med at styrke mit baglår. Så hver uge, så skal jeg sørge for at strække det ud og at styrke det, tage styrketræning. Og så længe jeg gør det, så kan jeg jo sige, at det har jeg gjort. Og så har jeg allerede opnået et af mine mål, og det er ret fedt. Udover det, så skal jeg selvfølgelig bare passe min træning. Det er også et procesmål. Så er der resultatmål. Det er sådan noget, som man ikke rigtig selv kan
kan styre, fordi det handler om, hvor man er i forhold til nogle andre. Og nu er det efter OL, jeg aner ikke, hvilken placering jeg kunne få. Så det er virkelig svært, og det er faktisk en, jeg sådan også er lidt ligeglad med efterhånden. Så altså, du kan ikke styre, hvad andre gør. Du kan kun styre, hvad du selv gør. Det kunne være fedt, hvis man kunne komme i top X, men det er jo egentlig lidt ligegyldigt, fordi det handler bare om, hvem der stiller op. Selvfølgelig så under løbet, så tænker man altid, om det kunne da være federe at være en placering foran end bagud. Og så er der den sidste præstationsmål, hvor det handler mere om, hvilken tid jeg gerne vil løbe. Og det kan man jo også sætte et klart mål for på alle distancer. Man kan også gøre det i sit eget liv, altså hverdagsliv. Sige, at man vil arbejde så mange timer i dag, eller du vil fokusere på en eller anden bestemt arbejdsopgave i de næste 20 minutter. Du kan også sige, at jeg vil bare have det generelt godt og snakke mere med mine kollegaer i pauserne eller et eller andet. Og ligesom sætte de her forskellige mål, fordi det er bare så vigtigt altid at have den her succesfølelse med, at du har opnået et eller andet. Uanset hvor meget du når har fejlet. Ja, og jeg synes det er fedt, du siger det ting, for det er ikke noget, jeg sådan på den måde har konkretiseret nogensinde med de ting, jeg gør. Ofte så hører man sådan, du skal have langsigtede mål, du skal have kortsigtede mål, men det er jo præstationsmål, kan man sige, som du nævner her, det der med, at jeg vil gerne kunne præstere på det her niveau til et maratonløb, og jeg vil gerne kunne præstere på det her niveau til den daglige træning, men de her andre ting med, at okay, hvis målet i sig selv, det er at gøre sådan og sådan, ikke? Og man vil jo også kunne bryde det ned i endnu mindre ting, som at det handler bare i dag om at komme ud, eller det handler om at ikke at spise 3 Snickersbar, eller hvad man nu gør, så giver det en eller anden form for succesoplevelse. Og det er jo en snowball-effekt, ikke? Som ruller og bliver større og større, desto mere du ligesom får succes med det, og så på et tidspunkt, så vil det så munde ud i et eller andet stort, ikke? Og det ved man jo for eksempel, og det er jo ikke kun i forhold til performance, det er folk, der også generelt har det svært mentalt, at det kan være sindssygt svært nogle gange bare at komme ud af døren og handle ind, men at man så nogle gange sådan skærer det helt ned, okay, hvis du så bare i dag, det handlede bare om at gå hen til dit vindue og kigge ud 5 minutter, ikke? Og det lyder jo meget banalt, men man kan godt blive skubbet derud nogle gange, hvor selv de mest banale ting kan være svært. Og så er man bare nødt til at bygge op fra bunden af, ikke? Og det er afhængig af, hvor man er i sit liv og sit niveau, så er det godt at give sig selv de der små succesoplevelser, fordi det vil kun styrke dig hen ad vejen, ikke? I forhold til at opnå det, du gerne vil. Og så har jeg jo skrevet, at man skal finde sin egen stil, fordi nogle af de her ting, som jeg siger nu, vil nogle af vores lyttere helt sikkert ryste på hovedet og sige, det er der ikke noget til. Altså sådan, det er simpelthen for dosk eller for svagt. Og det kan godt være, at en anden stil har fungeret for dig, måske lidt mere den gammeldags stil, hvor man bare presser igennem, og så ser man, hvad der sker, men så er der måske nogle nye generationer, som har en anden måde at approach de her ting på, så mit budskab, det er bare, at vi er alle sammen forskellige. Vi har alle sammen lært forskellige ting gennem vores liv, og så må vi, tilpasse os den situation, som vi nu er i. Og det er aldrig for sent at lære noget nyt. Det kan godt være, at nogen, som har gjort noget på en bestemt måde mange år, har svært ved at adoptere de her nye måder at gøre ting på, og det kan også godt være, at nogle af de nye generationer måske en gang imellem godt kunne trænge til bare at sige, nu skal du bare tage dig sammen, og så presse igennem, ikke? Men det er også der, hvor man ligesom skal finde ud af, hvad fungerer bedst for mig, og jeg kan i hvert fald sige, at hvis du er fanget i et eller andet, så kunne det godt tyde på, at du nok har brug for at prøve noget nyt. Fordi ellers så bliver du bare ved, og så bliver du ikke bedre. Ja, jeg kan relatere meget til begge ting. Du nævner det der med, at man måske skal virkelig tage et lille skridt ad gangen, fordi man har det bare ikke godt. Og det er så svært at komme ud af døren. Det er så svært at have overskud til at lave mad, og alle de her forskellige ting. Men også nogle gange, så har man måske bare ikke lyst. Og så er det bare, så kan det godt være at komme nu og tage dig sammen.
Og det kan også være nogle dage, så virker det, at man skal lige sige, tænk lidt anderledes om det. At måske sige, efterfølgende, så kan jeg gøre det her, eller sådan finde en eller anden sådan god ting ved det, ved at komme ud af døren. Uanset om man ligesom skal have hjælp til det, eller om man skal byde det, altså tage det i virkelig små bidder. Så den der succesfølelse, det er bare virkelig vigtigt, at man er glad for det. Man sætter pris på, jeg gjorde det her. Og jeg gjorde det faktisk i en svær periode, hvor jeg så kom ud af døren alligevel og trænede. Så efter træning, så gjorde jeg det til en habit, at en vane, at ligesom stoppe efter træning, og så, altså, når jeg stoppede mit ur, og ligesom var færdig med at træne, så ville jeg bare sidde, og jeg har typisk været virkelig dårlig til det her med sådan mindfulness, og lave forskellige øvelser, og åndedrætsøvelser og sådan nogle ting. Men der tog jeg mig virkelig tid til bare at nyde, altså at det lyder sådan lidt, det ved jeg ikke, ikke ananas giant juice, men sådan lidt som om man giver sig selv meget ros for noget, som måske ikke var hårdt. Men det havde jeg lige brug for, så jeg sad bare og tænkte, hold da op, jeg var god. Hold da op, jeg var sej. Altså, jeg løb lige 8 kilometer på ikke en særlig hurtigt. Altså, jeg gjorde et eller andet, som jeg måske en anden dag nemt kunne have gjort. Men den dag, der var det altså hårdt. Så jeg var bare stolt af, at jeg gjorde det. Ja. Der er sådan lidt anti-jantelov i det der. Super anti. Men ja, altså det er jo den udvikling, og det vi ved i dag, at det fungerer, og igen med alle de sommer og events, der har været her i sportens verden, så kan man jo se, at alle de bedste atleter, de bruger de her værktøjer, ikke, med at kontrollere det du kan, din træning, din søvn, ernæring, altså recovery, befind dig i et godt netværk, og bed om hjælp, hvis der er behov for det, fordi du kan ikke sidde med dine egne tanker og, hvad kan man sige, på en eller anden måde kurere sig selv, ikke? Fordi det nytter ikke noget at sidde der og gruble over nogle ting, som du alligevel ikke kan styre, så fokuser på det du kan gøre anderledes, og så vil det forhåbentlig have en positiv afspejling i det du gør, fordi det her positive mindset, som vi også har talt lidt om, det er bare så sindssygt vigtigt for både dig som person, men også din performance. Jeg har aldrig set en person gå ind til en konkurrence eller til andet inden for det, jeg laver, hvor vedkommende har været trist, ked af det, og så præsteret. Og mange kender det sikkert fra en eksamen. Jeg ved godt, der findes nogle, hvad kan man sige, man kalder dem oftest 12-talspiger, som underspiller sig selv, men de ved godt, at de er dygtige. De kan godt det her. Men hvis du ikke er oplagt til en eksamen eller til et race, og bare de negative tanker fylder, så vil du aldrig præstere. Jeg har aldrig set det ske. Men folk, har jeg på fornemmelse, er ikke klar over, hvor meget det betyder for din performance, hvis du ikke er klar og glad for det, du går ind i, ikke? Og det er jo ikke bare til konkurrencer, det er også til hverdag, fordi det er alle de der træninger hver eneste dag ud dag ind, som gør, at du vil præstere bedre, og hvis du bare hele tiden har en dårlig fornemmelse med det hele, så vil du træne dårligere, du vil restituere dårligere, og så vil du også have en dårligere konkurrence. Ja. Helt sådan. Yes. Nu har vi snakket sådan lidt omkring de her ting, man ligesom kan gøre. Noget sådan... Der var noget andet faktisk. Ja, kom med det. Nu snakker jeg lige om min snakke med min mentaltræner. Og noget, som sådan har virket godt for mig, og som jeg ikke aner, om det virker for andre, men hvis det skulle gøre, så tænker jeg alligevel, at jeg vil dele det. Så er det også under selve løbet. Fordi meget af det er jo også daglig træning og optakt til løbet. Hvor nervøs er du, og hvordan kan du ligesom parkere det her, og ligesom have det sjovt med det, du ved, at du nyder normalt. For mig er jeg en meget, meget social løber. Jeg elsker at varme op sammen med folk. Jeg elsker at fjolle med folk inden og efter, og måske ikke lige undervejs, men altså jeg synes, hele det der med at tage afsted sammen og snakke om alt muligt,
Det synes jeg ligesom, det giver mig kæmpe glæde ved løb. Men når at løbet så er startet, så tænker jeg stadigvæk også meget på folk, og på folk sådan omkring mig. Jeg vil gerne hjælpe folk til at løbe hurtigere, og jeg vil ikke løbe i vejen for folk. Men på samme tid, så vil jeg også gerne selv løbe hurtigt. Og det er lidt det kan være en balance, men jeg er blevet bedre til at kigge meget mere indad, og tænke meget mere på, hvad kan jeg gøre? Og lige nu, der løber jeg. Lige nu er jeg til konkurrence. Hvis det giver mig energi at vinke til min familie, der står langs ruten, så gør jeg det. Men hvis det tager noget fra mig, så gør jeg det ikke. I mit tilfælde, så giver det mig bare energi, når jeg hører den, og når jeg lytter til det. Men det der med at fokusere på en bestemt ting, det får mig til at slappe af. Der er nogen, der måske smiler, når de løber, fordi det ved du nok lidt mere om, men det sender nogle dopamin eller et eller andet til hjernen, som også har en positiv effekt. Men jeg fokuserer på et eller andet langt væk. Eller det kan være en ryg, der er lige foran mig, men det kan også være en trætop, eller en lygtepæl, eller et eller andet, som typisk ikke bevæger sig, som jeg bare fokuserer på det, og så prøver jeg slet ikke at tænke. For jeg er en person, der tænker rigtig meget. Jeg føler, at jeg konstant har tanker i mit hoved, men når jeg løber, så kan jeg ligesom lukke det hele ud, og jeg kan bare fokusere på én ting, og den ene ting, det er, at jeg skal holde mig til et gameplan for de næste x antal minutter, som jeg løber. Og for at nå det, så kan det være, at jeg skal slappe af. Det kan være, at jeg skal smile. Det kan være, at jeg skal vinke til min familie, eller et eller andet. Uanset hvad det er, så er det noget, der skal give mig værdi, og noget, som jeg ligesom skal holde mig inden for den boks, som hedder, lige nu løber jeg. Lige nu er jeg ikke social. Lige nu er jeg ikke på arbejde, eller et eller andet. Lige nu, der er jeg faktisk en løber. Ja. Men så snart jeg er over målstregen, så er jeg en veninde, så er jeg alt muligt andet. Så det der med at sådan kende mine roller på de bestemte tidspunkter, og kunne identificere de ting, som hjælper mig, altså at jeg kan kigge langt ud i horisonten, og at det ligesom får mig til at slappe af. Jeg bare tænker, når jeg skal bare hen til den trætop, og jeg skal bare blive ved med at holde den form, jeg har lige nu. Det får mig til at slappe af. Det er godt. Altså nu snakker vi jo sådan om race specifik, hvad man sådan kan gøre, ikke? Og det er jo meget forskelligt igen, hvordan folk de sådan har det med selve race-dagen, og hvordan de sådan håndterer. Lad os sådan tage udgangspunkt i maraton, ikke? Fordi der er så lang tid til at tænke alle mulige negative tanker, der kan nok være det, der slår dig ud, i stedet for at det fysiske. Vi ved jo alle sammen det der med, at der er nogen, der hæpper på dig, eller din familie, venner og så videre, som står der og råber dit navn, at det giver et eller andet i dig. Og det er jo derfor, vi er mennesker, der reagerer på de stimuli, vi ligesom modtager eksternt fra. Og det har en effekt på os. Og så nævner du det der med at smile, som jeg også snakkede med Sara om, det er jo rigtigt nok, vi kan gøre nogle ting, der kan trigger nogle, frisættelser af nogle neurotransmitter i vores hjerne. Det kan være dopamin for eksempel, som gør, at vi føler mere lykke, og på den måde ikke fokusere på smerten, og på den måde præstere bedre, ikke? Altså sådan, så det er jo igen det der med, at man skal kende sig selv. Hvad er det, du kan bruge? Andre, de er jo totalt meget, som du også siger, in the zone, og skal bare kigge fremad, løbe, fokusere på åndedrættet, bevæge kroppen. Og så er der andre, der bare får en energi af andre mennesker, og på den måde kan præstere bedre. Så det er meget det der med at finde ud af, hvad der passer dig. Og igen, for mange visualiserer den rejse, du er igennem, når du er til et løb. Jeg er godt med på, at hvis du løber på banen eller sådan noget, så går ting ret stærkt, men på et maraton, der kan du godt forestille dig, hvilke negative tanker du vil, være ude for. Og det er derfor, at maraton, eller længere cykelløb og sådan noget, er interessant, fordi du skal kæmpe en kamp mod dig selv. For at kunne præstere. Det handler ikke bare om at trykke nogle watt, eller løbe et bestemt pace, fordi på et tidspunkt
i løbet, så vil du tvivle på dig selv, og det hører man jo fra nogle af de atleter, som beretter omkring deres præstation, med mindre de er bare et enestående vidunder, og de godt ved, at der ikke er nogen konkurrence, men til dem alle andre, så er det en kamp hele tiden undervejs, indtil de så står i målet, ikke? Og det er bare så vigtigt at sætte tanker, måske endda også ord på det, fordi så tror man også på det. Fordi der er mange, jeg kender, som godt ved, at de skal visualisere og opdele et maraton i 5 km i gangen, eller de siger bare 30 km, det er bare ren transport, og så udgår det, inden der er gået 30 km, ikke? Men det fungerer. Det der med ikke at gøre en opgave større i dit hoved, det er med til at mindske det mentale stress, du har på dig selv. Så det er bare super vigtigt at kende til de her metoder, fordi så har du også nemmere ved at takle det, og du vil først blive bedre, når du har gjort det flere gange, ikke? Det er sjældent, du ser en, der debuterer på et maraton, og så bare nailer den fuldstændig. Det tager sgu flere omgange, inden man sådan, for alvor bliver god til det. Ja, det får mig lidt til at tænke på et eksempel på ikke at være god til det. Jeg var til et løb i England sidste år, og nej, det var i år, det er også lige meget. Der var en løber, som løb ved siden af mig, eller hun løb sådan lidt foran mig. Hver gang jeg kom op ved siden af hende, så pressede hun lidt på. Og hun kiggede utrolig meget på mig og sine omgivelser, og var slet ikke i sin egen boble, kunne jeg ligesom fornemme på hendes blik, og hun var sådan helt stresset i situationen. Og det var et 10 km løb, og efter 3 kilometer, der udgik hun. Og jeg tænkte, da hun gjorde det, så i stedet for også at blive i min egen boble, der tænkte jeg også, hvad laver hun, og hvorfor er hun så, altså hun var nærmest irriteret, når jeg kom op ved siden af hende, og var sådan, og nu skulle hun lige løbe hurtigere. Og der tænkte jeg, det er godt nok ærgerligt, at du har det sådan, at du tænker, at jeg er din konkurrent på den måde. Vi er jo begge to til et løb, og det er jo ret ligegyldigt, altså for mig i hvert fald, hvem der vinder af os to, ikke? Altså, det var ikke noget championship race, et eller andet. Men så udgik hun så tænkte jeg vil gerne finde hende, jeg vil gerne snakke med hende, jeg vil gerne hjælpe hende. Jeg synes det, altså hun har sikkert meget potentiale, men vigtigst af alt, så er det bare, du skal kunne håndtere de her ting generelt i livet, fordi det er kun vigtigt, hvad du selv, altså det er kun dig selv, der kan ændre dine tanker på den måde, og få dig selv til at løbe bedre, og håndtere situationer, sådan stressede situationer, som det her bedre. Ja, og det er jo de personer i det øjeblik, at de måske forhåbentlig indser, at den tilgang ikke fungerer. Altså det synes jeg ser ret ofte, også dengang jeg trænede meget mere, at folk ligesom formår at skabe noget i deres hoved, som de godt ved ikke gavner dem, men de gør det alligevel, eller de takler det i hvert fald ikke, så det er, at det gavner dem i sidste ende. Fordi hvis du møder op til træning hver dag og tænker, jeg skal slå de andre, og du ikke slår dem, og det er succeskriteriet, så vil du gøre det endnu sværere for dig selv, i stedet for at fokusere på, jamen de er der, jeg kan træne sammen med dem, og de kan gøre mig bedre, ikke? Altså, så det er hele den der tilgang, positiv mindset, som fungerer, ikke? Altså i alt det du gør. Ja, hvis du vil slå de andre, så skal du måske mere tænke, hvordan vi er på samme hold, og vi kan måske spille hinanden gode, og gøre hinanden bedre, arbejde sammen og have det fedt, i stedet for, altså, det er jo ligegyldigt, hvem der slår hvem til træning, og også i konkurrence. Altså det handler jo bare om at have det godt. Ja, helt sikkert. Godt, her til sidst, Caroline, så har vi skrevet sådan en historie, og du har sat nogle punkter op. Vil du dele af noget af det? Jeg har nogle forskellige historier. Kom med dem. En, som jeg kom til at tænke på, da vi sådan snakkede, at vi snakkede om, at vi gerne ville snakke om mental helbred generelt under performance. Det var, da jeg skulle til EM. Det var EM i atletik, og jeg havde glædet mig utrolig meget. Da jeg blev udtaget, var jeg utrolig glad. Men jeg stod også i en situation, hvor
at min bedstemor, som stod mig meget nært, hun gik bort, og jeg var hjemme på sygehuset, og var i hele den situation under uddannelsesprocessen, og skulle fortsætte med at træne. Synes det var rigtig hårdt at komme ud af døren. Men ja, fik det gjort, og kom afsted til EM og skulle performe. Men jeg fik i den uge op til, hvor jeg egentlig bare skulle træne og være derhjemme, og så skulle jeg jo afsted nogle dage efter, der fik jeg det så dårligt. Jeg kunne ikke sove om natten. Jeg tror, jeg havde så meget sådan følelsesmæssigt stress, at jeg begyndte at kaste op. Og jeg var bare generelt i en ret hård periode. Og det, altså så skal man performe under nogle ret ikke så optimale omstændigheder. Men vi kom til Italien, og jeg delte værelse med Sara, og vores aircondition den duede ikke. Så de 3 nætter op til løbet, der var det 27 grader inde på vores værelse. Og Sara er lidt bedre til at sove i varme omstændigheder, end jeg er. Men ingen af os sov sådan helt vildt godt. Og det endte faktisk med, at natten inden jeg skulle løbe, der havde jeg ikke sovet endnu, og klokken var 3. Og jeg havde heller ikke sovet så godt de 2 andre nætter. Så bankede jeg på Kersti, vores landsholdstræner, dør, og spurgte, om jeg måtte sove derinde. Så det gjorde jeg så resten af natten, og fik lidt søvn op til. Men havde det fortsat dårligt, og havde dårlig mave, og sad på toilettet 10 minutter inden løbet. Havde ingen energi i mig. Det var utrolig varmt den dag også, og jeg havde det bare ikke godt mentalt. Jeg var ked af det. Fysisk havde jeg jo ikke noget i mig på den måde. Og så skulle jeg løbe det her løb. Og jeg havde snakket lidt med min træner, lidt med de folk, der var med, og med min mentaltræner også om det inden, og hvad jeg ligesom skulle gøre ved det her. Og der mindede min mentaltræner mig om, at jeg er sej, og jeg kan gøre det her, fordi det er en af mine grundværdier. Det er, at jeg godt kan lide at inspirere andre. Jeg gør ikke det her bare for mig selv, føler jeg i hvert fald. Jeg føler, at jeg håber, at jeg kan inspirere andre til, at de også kan nå deres mål. Også når de er ude for noget svært. Men hvis jeg ikke selv kan gøre det, hvis jeg ikke selv kunne gennemføre løbet til mit maksimale, hvordan skulle andre så kunne gøre det? Og det er ikke fordi andre ved, hvad jeg har været igennem. Og jeg deler ikke rigtig oplevelsen sådan yderligere efter, andet end hvad jeg gør nu. Men jeg gik ind til løbet, eller startede løbet, og jeg holdt bare ved. Gjorde mit bedste, tænkte på næste væskedepot hver gang, fordi jeg vidste, der var en lille smule neutron i min drikkedunk, en lille smule sukker, som ligesom kunne få mig til at få lidt mere energi. Og jeg anede ikke, hvor jeg var på ruten. Jeg var så forvirret. Altså jeg troede, jeg ville ramme det brusebad, der var om 400 meter, og så 400 meter efter, så troede jeg ville ramme det igen, men det kom bare aldrig, følte jeg. Det var sådan et langt løb i mit hoved. Men jeg prøvede bare at parkere de her tanker og tænke positivt og bare blive ved ind til målstregen. Og så de 2 kilometer, der er inden man løber ind på atletikbanen, der er der bare et sted, hvor der ikke var så mange tilskuere. Tilskuerne står inde på ruten eller inde på atletikstadion. Og jeg løb bare svaret fra venstre til højre og kunne mærke det her bånd, som ligesom afmarkerer ruten på min hofte. Og så tænkte jeg kunne mærke det på min venstre side, så tænkte jeg, jeg skal til højre, og så var jeg helt til højre, og altså jeg må virkelig have zigzagget her. Og så kom jeg ned i tunnelen lige inden atletikstadion, og det er ligesom det største. Du har færdiggjort det halvmarathon til EM, og du har gjort alt, hvad du kunne. Du har de sidste 400 meter, der er en masse folk inde på stadion, og jeg havde bare ikke lyst til at komme op af den her tunnel, for det var så dejligt køligt dernede. Men jeg kommer op og tænker, okay, tag den her, altså jeg kan huske det så tydeligt, det her minde ind, at du løber her, du har fået, de har ligesom givet dig den her chance for at løbe her, og de tror på dig, du har gjort alt, hvad du kan med de sådan kort, du ligesom er givet, så jeg kom over målstregen, og ja,
lang historie kort, så kom jeg hen til teltet, hvor Danmark ligesom hørte til, og så var jeg bare fuldstændig flad. Jeg tror også, jeg sådan, i mit hoved vidste jeg, at nu behøver jeg ikke at gå længere. Der er langt fra finish line til, så skal man igennem mix zone, hvor der står journalister og sådan nogle ting, og man skal ned og have sin taske, og så skal man igennem sådan nogle tunneler hen til opvarmningsstadion. Men der viser jeg ligesom, nu er jeg i mål, og nu kan jeg slappe af. Og så, Henrik Gelert, han hentede en Coca-Cola til mig. Jeg var så glad for den her Coca-Cola. Og Anne Møller fra Osteopat, hun fandt en gel også, og en banan og sådan noget. De hjalp mig alle sammen til ligesom at få energi igen. Og det var godt, og jeg var, altså, alt i alt var det en utrolig stor og god oplevelse. Men jeg tror ikke, det ville have været det, hvis at jeg ikke havde prøvet. Altså hvis jeg havde givet op inden, så tror jeg, altså, så ville jeg jo ikke have det godt med det i dag. Men nu ser jeg, okay, jeg fightede igennem det, og det kan godt være, at jeg fik en besked efterfølgende af en, som skrev min tid. Jeg tror, jeg løb 1.16 et eller andet, og min PR er 1.12. Så det er jo ikke sådan, tiden er jo ikke særlig god. Men han skrev så til mig, 1.16, det må du godt nok ikke være tilfreds med. Og jeg kunne ikke svare, jeg kunne ikke forklare, hvor tilfreds jeg var med at løbe 1.16. Altså han anede ikke, hvor glad jeg var, bare for at have kommet over målstregen. Og altså nu er det ikke, fordi alle løb er så ekstreme, og alle situationer er så ekstreme som det. Og der har været mange forskellige løb i mit liv, hvor man ikke har haft. Man har næsten aldrig en perfekt optakt. Men uanset hvad, så er det, hvad du gør det til. Og altså, du kan mere, end du tror. Så jeg håber bare, at folk de bruger de ressourcer, de har, og de ser, hvor ligegyldigt løb er, samtidig med, at det kan fylde utrolig meget for dig. Så altså, det er bare løb, og du kan få så meget ud af det. Men hvis du ikke bruger det, hvis du ikke får det ud af det, så er det ikke noget værd. Lang historie. Nej, jeg synes, og tak fordi du gider at dele historien. Jeg synes det her med at få det menneskelige aspekt ind i det, ikke? Altså sådan, fordi også, nu vidste jeg det jo godt, men andre som bare ser det, så ser man, at du har løbet 1.12, og så løber 1.16, og vi ved godt, det er varmt og sådan nogle ting, men stadigvæk, og ikke forstår hele historien bag det, oven i alle de her tragiske ting, der er sket. Men også det pres man sætter på sig selv, eller det pres man føler at andre sætter på ens skulder, ikke fordi man tidligere har præsteret godt. Det er svært at håndtere, hvis du ikke formår at sætte det op i et scenarie i dit hoved, hvor der er plads til at fejle, for eksempel. Og det der jeg tror mange går forkert. Det er at, altså, og det behøver ikke engang at være elite, det kan også være på motionist eller på begynderniveau, at man formår at skabe et eller andet i sit hoved, der bare gør det så svært, og der er budskabet bare, at du bliver nødt til at kunne reflektere over den situation, du er i, og så findes der jo alle de her værktøjer, som vi har talt om i dag, i forhold til, hvordan du kan komme igennem det på daglig basis, men også på konkurrencedagen. Men se det hele som det menneske, som du er. Fordi hvis du ikke gør det og bare koger det ned til, at jeg løber så meget, eller jeg cykler så meget, og jeg kan træde de watt, så derfor så kan jeg gøre det her, så vil du på et eller andet tidspunkt i dit liv opleve, at sådan hænger det ikke sammen. Og jeg kan igen kun trække en parallel til mit eget liv. Jeg har jo løbet meget tidligere. Det gør jeg ikke nu, fordi både min identitet som at være en, der løber rigtig meget, er sådan forsvundet, men også fordi, at jeg sådan fysisk har 2 fuldtidsjobs, og skal passe dem, og skal præstere i dem. Fordi der er folk, der forventer, at jeg gør nogle ting. Og måske sådan, til mit held, så har jeg kunne skifte mellem Nutron, og så mit hovederhverv som læge og som forsker. Når det ene gik lidt skidt, så kunne jeg fokusere på det andet, og frem og tilbage. Men i de perioder, hvor de begge to har måske ikke har kørt på skinner, eller har forventet en masse ting, for eksempel cirka for et år siden, da jeg skulle aflevere min PhD-afhandling, så skulle jeg virkelig sådan finde ud af, okay, hvorfor er det, du gør det her, Jan? Fordi
hvis du ikke kan finde den indre motivation og identitet i det, du gør. Jeg ser mig selv som, når folk spørger, hvem jeg er, så siger jeg selvfølgelig, at jeg er Jen, men jeg siger også, at jeg er læge, og jeg er forsker. Og så bagefter, så kommer Neutron, kan man sige. Det der med at stille sig selv det spørgsmål med, hvorfor gør jeg det her? Hvad er dit DNA? Og mit DNA, det er, at jeg kan godt lyde som en meget blød person, og det er jeg også. Men jeg er også hamrende elite omkring de ting, jeg gør. Jeg vil presse mig selv til at finde ud af, opdage nye ting, lære nye ting konstant. Og det er den der udvikling, det er mit DNA, og det var det, jeg ligesom brugte for et år siden, da både Neutron voldte mig problemer, og PhD'en skulle afleveres, at det er sådan, hvad er det, der driver dig? Ikke? Og mit drive, det er, at jeg hele tiden, hver eneste dag, jeg står op, gerne vil udvikle og blive en bedre person, uanset om det er noget fagligt, om det er noget socialt, eller om det er noget at sætte pris på andre ting, så er det ligesom det, jeg forsøger at leve efter, og det er jeg lykkedes med, tror jeg, fordi at det er det, der gør os til mennesker, i stedet for bare at sige konkret, mit mål med Neutron, det er at tjene en masse penge, fordi det er det ikke, eller min karriere, det er at vise over for andre, hvad jeg kan, det er det ikke, det er for at lære sindssygt meget, ikke? Så det er det, vi alle sammen skal gå igennem og finde ud af, hvad er det, der driver os til at gøre de her ting, og så findes der alle de her lag med mental helbred, motivation, identitet, som man skal på en eller anden måde reflektere over, fordi hvis du gør det, så vil du aldrig nogensinde kunne komme på det niveau, tror jeg, som jeg tror alle mennesker har et eller andet potentiale til at udfylde. Så det var meget dybe ord. Meget dyb samtale tilbage. Jeg tænker sådan, at vi måske har kommet sådan lidt godt igennem alle de her forskellige ting. Har du noget andet, du gerne vil sige her til sidst måske, Caroline? Altså, jeg har en tatovering på min arm, hvor der står pyt. Og det er sådan en livsfilosofi, som jeg altid har haft. At nogle gange, så er det også bare lidt ligegyldigt. Altså, så er det okay. Altså, det skal nok gå alt sammen alligevel. Og det kan føles utrolig stort, at man har en skade, eller at man ikke har haft et helt perfekt løb, eller noget er gået helt galt. Og det er det også for en, og det skal også have sin plads. Men på et tidspunkt, så skal man også trykke på pytknappen. Og jeg havde en træner i USA, som jeg ikke fik til, hun ville selv. Hun sagde, at hvis jeg løb under 34, så ville hun også have en tatovering, hvor der stod pyt, samme sted som mig. Så det gjorde jeg ikke på det tidspunkt, men hun fik alligevel tatoveringen. Det har jeg jo så gjort senere hen. Men jeg tror bare, det er noget virkelig vigtigt, et virkelig vigtigt ord i den danske ordbog, at huske sig selv på, at det er okay. Det skal nok gå alligevel. Ja. Vi er mere end bare den ene præstation, eller den ene træning. Meget mere. Ja. Meget mere. Vi er et helt menneske. Det tror jeg var de afsluttende ord for denne gang. Jeg er sikker på, at du helt sikkert kommer igen, og måske diskutere nogle af de samme ting, eller noget andet i forhold til det at være menneske, eller noget andet træningsrelateret. Så jeg tænker, at vi slutter den her. Så til alle vores lyttere, tusind tak, fordi I vil lytte med. Vi talte med Caroline i dag fra AGF Atletik. Mit navn er Jen. Du har lyttet til Neutron Performance Podcast. Vi ses.